Rebæk Online er i dag fredag den 12. januar på Orø Kro. Og overfor mig har jeg... Michael Kovsted. Michael, hvem er du egentlig? Jeg er en entreprenør, som har lavet Hjerteløv af med mig, og så har vi erhvervet Orø Kro og er ved at sætte den i stand. Og håber, det kan blive en god forretning til glæde for alle. Ja, men før du fik kroen, hvad har du så arbejdet med? Jamen, det er entreprenørarbejde. Ja. Er du uddannet murer eller sådan noget? Jeg er uddannet ingeniør. Uddannet ingeniør, ja. Som du kender lidt til det. Det kan jeg forstå. Ja. Men så vil jeg spørge dig, hvad fik dig egentlig til at overtage Orø Kro? Du har overtaget den ved en tvangsaktion. Hvad var grunden til det, at du ligesom dine øjne faldt på Orø Kro? Vi har sommerhus over og haft det nogle år, og når vi kørte forbi, så var... Hvis vi jo var søn og skam, at den stod her og hang og forfaldt, og i det hele taget, der ikke er det samlingspunkt, som det førhen har været af Orø Kro. Og så i firmaet vedtog vi, at vi ville prøve at erhverve den, og så prøve at se, om ikke vi kan lave det til en fornuftig forretning og til et omdrejningspunkt for. Det vil sige, at dine virksomheder nu går lige fra safari-rejser til Sydafrika og så til krodrift. Ja, nu kommer vi ikke til at drive kronen, vi får en forvalter eller en forpagter på, men i hvert fald lidt i den retning, ja. Må jeg spørge, hvordan kan det være, at du tog at overtage Orø Kro? For du ved jo selv, at den har haft en meget, meget dårlig reklame i medierne. Alle kender næsten TV3's udsendelse Kniven på Struben, og vi har set en anmeldelse af maden herovre, som Politikens anmelder lavede, og det var ikke noget, man ligefrem klappede hænderne overfor. Nej, det må man sige. Jamen, jeg tror på, at hvis vi kan levere noget ordentligt mad og noget god betjening og en hyggelig atmosfære, så vil alle bakke op om kroen, ligesom de gjorde førhen. Ja. Og så ved du også, at der har været utrolig mange tvangsaktioner, og der har været mange forskellige selskaber og lignende, og det har jo ikke givet kroen noget særligt godt ry. Nej, det må man sige. Så der, nu skal der noget stabilitet og noget god mad. Ja. Du overtog den for, var det 1,2 eller 1,3 millioner, eller hvad var det? 1,1 plus største beløb, så det er knap 1,3 millioner. 1,3 millioner, og det var på en tvangsaktion i retten i Holbæk. Yep. Ja. Nu skal du i gang med at renovere det, og så vil jeg spørge dig, har du noget overblik over, at når den her gang står færdig, som du er tilfreds med, hvad det så har du så måtte bruge af investeringer? Nej, på nuværende tidspunkt har vi ikke helt overblik, men man kan sige, det bliver mere og mere for hver dag, vi arbejder over, fordi der er rigtig meget, der er dårligere, end vi havde frygtet, men vi har sådan et gæt på, hvad det ender med. Er det omkring 4-5 millioner, hvis jeg? Ja, det er den størrelse så. Ja. Men du kan jo ikke starte på det hele på en gang, det er ganske enkelt muligt. Du starter først med krostuen, er det fordi, det er lettest at gå til? Nej, det er tværtimod. Krostuen er en stor omgang, fordi vi fjerner det gamle køkken og toilet og gang og forskellige og laver billigere rum, så krostuen bliver dobbelt størrelse. Så den bliver dobbelt størrelse, ja. Men hvis vi nu kigger rundt på den her, så har den jo stået tomt et år. Og det var jo en gammel kro, og den var ikke særlig godt vedligeholdt. Hvad har det betydet, at den har stået tomt et år? Faktisk har det betydet forbavsende lidt. Vi havde jo frygtet, at vandrør og alt muligt var sprunget, men det har der slet ikke været noget af. Så, fordi vi har haft en mild vinter? Ja, og så... Jamen, det er jo et godt gammelt hus, der bare ikke er blevet vedligeholdt de sidste 10 år. Ja. Og så er det jo med mange knopskydninger, og jeg tror ikke, at jeg har set så mange ulovligheder inde for alle installationer nogensinde før samlet på et sted. Så. Det ligner sådan et gammelt hjemmeflikket arbejde? Ja, der er i hvert fald nogen, der har hygget sig med en skruetrækker og lidt forskellige par i hånd. Og måske ikke har så meget forstand på det? Nej, det tror jeg ikke. Det er et mirakel, at den ikke er brændt ned, vil jeg påstå. Er det det? Ja. Er det på grund af de elektriske installationer? Ja, det er ganske forfærdeligt. Ja. Så det er jo ærgerligt, at han havde brændt ned, så har der været endnu større arbejde der. Ja, det har været forfærdeligt synd for sådan et gammelt fint. Men inden du købte den, havde du så været overset den? Jeg var til et gennemsyn, som var på kvarter. Ja, og hvad kan man se på et kvarter? Ikke ret meget. Der var slukket for strømmen, og det hele var mørkt og koldt, og så man kunne sådan lige danse nogle indtryk af, at det ikke var... falder helt sammen i hvert fald i det år, det nu har stået stille. Ja, så, og det er sådan set den positive overraskelse? Jo, det må man sige. Ja. Men også bare det, at vi kunne tænde for strøm, og vi kunne tænde for varme, og så er der lys og varme og sådan noget. Det er da det er positivt. Ja, der er nogen, der har holdt hånden over dig. Ja, det er jo... Ja. Man siger også, det spørger, og det kan jo være, det er ham, der har hjulpet lidt til. Ja, som, der har også været sådan noget som rotter og lignende, men det
det tyder også på, at det ikke kan være så godt vedligeholdt. Ja, det, men jeg tror, det har de fået styr på inden ja. I forbindelse med den gamle ejer, men for at sikre os har vi jo i hvert fald allieret os med rottebekæmpelsen, at de kommer ud og tjekker på. Ja, ja. Det gør de i næste uge, så vi er sikre på, at alt er sådan. Ja, for jeg ved, at levnedsmiddelkontrollen har været ude, og de gav mig en pæn bøde for, at de ikke havde gjort noget ved den her rottebekæmpelse der. Ikke? Okay. Ja, så. Men så vil jeg så sige, at man kan jo ikke starte altid forfra ved Adam og Eva. Er der noget af det, som er her i krogen, I kan bruge? Ja, bestemt. Ja, ja, vi som udgangspunkt bruger vi jo det meste. Restauranten her, den bliver shinet op og bliver lidt pænere, men ellers så bruger vi jo rigtig mange ting igen. Så køkkenet får en omgang og bliver ført op til gældende standarder og i det hele taget. Så hele krogstuen, den gamle del af krogstuen, bevarer vi, der rører vi ikke overhovedet noget ved det. Billederne og beklædninger. For at bevare stemningen. Ligneragtigt. Det er, man skal respektere, det er et gammelt hus jo. Ja. Er der nogle af de traditioner, der har været her på Ore i Kro, du vil føre videre? Tænk på sådan noget som sortimentet? Altså. Ja, men rigtig meget af det vil vi jo køre videre, og så vil vi selvfølgelig lytte til gæsterne, der kommer, så og tilpasse det, både hvad det gælder mad, men også drikkevarer og forskellige. Vi kan se på Facebook, der er jo forventninger til, at vi skal have ret stort sortiment af både det ene og det andet der, og det må vi se, om vi kan efterleve. Ja, så det bliver forhåbentlig ikke bare forventningslede. Nej, det håber jeg ikke. Men det er alligevel fantastisk, at du som ingeniør kaster dig over krodrift, men der siger du, at du har et driftsselskab. Med det gamle driftsselskab, den der drev kroen, der var der personsammenfald, altså Ole Brinkmann sad både i dem, der ejede kroen, og så i driftsselskabet, og det var måske ikke det mest smarte. Er der så en skarp adskillelse mellem jer to? Ja, det er der. Dem, der forpagter det, har jeg sådan set ikke noget at gøre med. Så når jeg er færdig med at bygge og male og forskelligt, så giver jeg nøglerne til forpagteren, og så er jeg ude af det. Og så vil jeg selvfølgelig råbe og slå på trummen for, at det hele skal være i orden og gå ham efter i kortene, så jeg er sikker på, at han holder de aftaler, vi har indgået. Men ellers så er jeg blot at betragte som visvært. Ja. Vi må lige spørge dig, hvem skal være forpagter, og det personale, der skal være herude, ved du det? Nej, jeg kender nogle. Der er nogle genganger fra dem, der var her tidligere, som kommer igen, og ja. Som kender kroen og kender øen, og med de glæder, der er ved det. Ja. Og så er der selvfølgelig nogle nye, der kommer udefra, som skal være med. Og, vi har forventninger til, at der bliver travlt, så der er jo en del, der skal ansættes. Ja. Skal du være med i den ansættelse, at overlader du fuldstændig til forpagteren? Nej, jeg har intet med at gøre. Må man spørge, hvem er forpagteren? Ja, det er en, der hedder John Ulrik, som skal forpagte og stå for det, som jo er uddannet kok og har styr på at lave det mad, som vi siger, at Mærum godt kan lide. Har han været her på kronen? Han har været lige til sidst, så det er derigennem, jeg kender ham. Ja. Og du har nyde noget af hans mad. Ja, du fortalte mig selv, at grunden til, at du egentlig fik interesse for Ore i Kron, det var, at du kom ind og spiste, ja. Og var positivt overrasket. Ja, det må man sige. Jeg synes, det var god mad. Nu kan man jo tro på det og lade være med det, man hører, men vi var faktisk positivt overrasket og har da spist op en del gange og har med en enkelt undtagelse fået noget ret god og Men det var kronen jo også kendt for før, at nogle gange kunne maden være helt i top, alt efter kokken, og så var der andre gange, hvor man hørte, at pensionisterne selv måtte sidde og pille kartoflerne, og risalamanden var frossen. Så det her svingede op og ned. Ja, men der har jeg så været heldig at være her de gange, hvor det har været opadgående. Så. Ja, så det er meget rart. Nu er det jo ikke dig, der skal have med selve driften af kronen at gøre, men hvor mange mennesker skal der være ansat her, altså i højsæsonen? Har du? Der er jo 10, vil jeg tro, i den størrelsesorden, og så vil der jo selvfølgelig være en masse af de lokale unge piger og drenge, som nok skal hjælpe, når der er arrangementer og forskellige. Så nu eksempelvis, når vi kører Candice, så skal der jo være rigtig mange på gulvet. Ja, det er helt klart der. Og lad os lige kigge lidt på den her koncert med Candice, som finder sted den 29. marts. Hvordan har du fået fat i dem? Det var nok held, tror jeg, at jeg lige kunne ringe og arrangere Skærtorsdag, var den eneste ledige i dag, de havde. Ja. Og så er det bare et spørgsmål om, hvor meget man vil give for det, så kommer jeg. Ja. Og nu skal du ikke svare på det, men jeg har hørt af nogen, der har forstand på det, at Candice koster, hvis man er gode venner med dem, for 30.000, og man knap så gode venner, eller så ikke kender dem, så er der op omkring 70.000, så der skal jo nogle penge ind den aften. Ja, jeg kan sige, at jeg slet ikke venner med dem, så. Så vil jeg ikke spørge om tal. Men lad os prøve at kigge en gang på omsætningen her på kronen. Hvis man nu skal have en fornuftig forretning ud af det her, hvor meget skal så omsætningen bare være per år?
hvis vi skal have en god forretning, og med de tal, jeg kigger på sammen med ham, der skal forpagte, så skal det jo ligge på en 6-7 millioner. 6-7 millioner om året. Og det vil sige, at hvis vi regner ud med det, kan det så passe på en 15.000 om dagen, hvis man regner gennemsnit ud? Ja. Men der er jo også sæsonsving, fordi jeg tror ikke, der bliver solgt så meget nu her. Nej, der er lidt stille herovre om vinteren. Ja. Men man kan sige, hvis du havde åbent nu her, eller ikke havde åbent nu, så ville der nok komme nogen at spise, fordi hvis man skal spise pt. På Orø nu her, så skal man have madpakke med. Ja, jamen det er også min overbevisning, og det må vi jo se. Vi håber jo, at i det omfang, at der bliver holdt åbent, at så også folk bakker op om det, sådan så vi kan... Nu ved jeg, kroen her, før der skete alt det her finanskrise, de tjente mange penge på at have firmaer herude, som holdt konferencer og kurser og så videre, og folk kunne overnatte. Tror du, der stadigvæk er basis for det efter finanskrisen? Ja, i et eller andet omfang er der. Der er mange af de store selskaber, der måske selv har lavet faciliteter til det, men ellers mindre og mellemstore virksomheder, tror jeg stadigvæk vil. Vil du så også lave faciliteter med storskærm og alt sådan noget der, så man kan holde konferencer? Det vil blive lavet det samme igen, ja. Ja, fuldstændig det samme, ja. Jep. Men jeg skal lige høre en gang til sidst. Her på øen er vi kendt for ikke at være særlig gode til at koordinere. Og så kan man opleve, at når man laver en arrangement, og så sker de alle sammen på samme tidspunkt, og så er der lang tid, hvor der ikke sker noget. Vil I prøve at koordinere det med de andre spisesteder? Ja, alt andet ville jo være totalt tåbeligt, så jeg håber, at der kan komme et samarbejde op. Det er til glæde for alle spisesteder herovre. Jo flere gæster, der kommer, jo flere måneder der er med det. Ja. Så selvfølgelig skal der et samarbejde op, og man skal jo passe på med konkurrenceklausuler og alt muligt, men der er jo ikke noget i vejen for, at man aftaler, hvornår er der levende musik, og hvornår er der arrangementer og forskelligt. Nu har du Kantis til at starte, altså den officielle åbning. Der sker ikke noget selve den 1. marts, hvor I åbner krogstuen. Der markeres det ikke, men... Nej, der tror vi godt, der kommer en masse mennesker, og vi ser, hvor langt vi er nået. Ja, sådan et åbent hus der, eller sådan noget? Ja, i det omfang, de har penge med, så er alle velkommen. Det er da meget fint, det. Men er det med meningen, så også vil udnytte det her som et koncertsted, fordi der har jo før i tiden været mange koncerter herovre. Altså, blandt andet har der været Den Skaldede Kok. Ja, vi vil nok prøve at få at lokke nogle forskellige herovre, og også nogen, der bare kommer og holder et foredrag og forskellige... Michael Beer og forskellige, der kommer over og fortæller, og så man får en hyggelig aften og måske lidt god mad. Og ja. Så der behøves ikke at være kæmpe arrangementer med kendte navne. Det kan være lidt mindre kendte, og, ja. Som bare trækker lidt mennesker herop. Der er også mange herovre, der er kommet herovre med pensionister, med busselskaber og lignende. Er det vel også en tradition, I vil gentage? Bestemt. Vi håber, at rigtig mange af dem vil have fornøjelsen af at komme over og besøge os igen. Nu er der selvfølgelig noget, der hedder Facebook. Men hvordan vil du ellers promovere kronen her? Jamen det er, som du siger, man er jo allerede godt i gang på Facebook. Candice er jo også et af dem, men ellers er det jo motoren i det hele. Det er køkkenet, den gode mad, så skal det nok brede. Det skal være hovedmotoren der. Ja. Du vil også stadig bibeholde det, man kan overnatte her på kronen, ikke? Selvfølgelig. Ja, så er det godt nok. Så skal jeg lige til sidst spørge dig, det er der mange, der spurgte mig om, hvor kører man billetter til Candice, fordi det er jo noget, der er meget populært. I næste uge kommer det, med hvor man kan ringe hen, og hvor man kan sende mail og så bestille billetter hertil. Ja. Og jeg har hørt, at prisen for sådan en billet med mad og en halv flaske vin skulle ligge omkring en blåmand. Er det helt ved siden af? Ja, knap en blåmand, ja. Ja. Og man skal være hurtig ude, for vi har en forventning til billetterne, de forsvinder ligesom du på solen. Ja, og vi har talt med... Michael Kogsted. Tak skal du have.